Med familiens juledagbog får du mulighed for at nedfælde dit barns minder fra 25 års juleaftener. Hvad fik barnet af mor og far? Og bedstemor? Hvem fik mandelgaven? Var det en hvid jul? Indsæt også årets julefoto og videregiv din families specielle juleopskrifter. Hjælp dit barn med at huske, hvordan julen blev fejret i barndommen. Med familiens juledagbog kan familiens juletraditioner også deles med næste generation.